skat nummer 1. En lille Rola mixer, som vi snart har fået lavet ret meget reklame for. Se den til sådan her ud, ikke? Ja. Hvad har vi at sige om den lille fætter der? Ja, det er jo en meget kompakt lille mixer. Det er jo ikke fordi jeg har utrolig store hænder, at den ser ud som den gør her i forhold til mine hænder. Den er simpelthen meget lille og meget kompakt. Det er en 2-input, 2-output mixer, og det kører på HDMI det hele. Inputsene er med fuld scaling, og det er output også, så det er uanset hvad for et signal, der er på det HDMI-kabel, man sætter i, så kommer det ind og bliver processeret og bliver præsenteret på den rigtige måde og bliver skaleret til det rigtige format. Inden vi når for langt, ja, der har vi jo faktisk planlagt at spænde en lille video op i maskinen. Så ja. Jeg synes lige, at I skal have fornøjelsen af at se en lille video. Den sådan fortæller lige overordnet, hvad kan den her lille boks her? Ja. Og så går vi meget mere i dybden i menuerne og alverdens ting og sager, ja, bagefter. Så skal vi ikke bare lige se en lille video? Roland's versatile V02 HD multi-format video mixer fills the role of several single-function units. A simple switcher, high-quality scaler, input expander, audio solution, and inline video effects composition. Portable and lightweight, the V02 HD is a micro-switcher, small enough to fit into any equipment case or camera bag. It's built with a screw tap for standard video mounts, making it ideal for mobile production, especially when hooked up with a third-party external battery pack. Many presentations have the simplest of setups, but still need professional results. The V02 HD seamlessly switches between two sources and is easy enough to be operated by the presenter. Use it as a switcher expander on moments when you just need one more input. The V02 HD can take standard definition, high definition, and computer resolutions and scale them accordingly. The V02 HD lets you both embed or de-embed analog audio to or from an HDMI signal. Optimize your audio without an external mixing desk, using the built-in effects library and presets. The V02 HD has 14 visual effects that can be applied in real time with adjustable parameters to fine-tune results. In the age of limited crew, budget, and tight deadlines, the V02 HD is an ideal single-person production tool, allowing you to operate dual cameras with a single operator. You're able to switch in real time. Pair the V02 HD with an external recorder, and you're able to immediately deliver your edit. The Roland V02 HD. Successful companies of all sizes are providing their teams with huddle spaces that are all about meeting quickly. Hep hey, så er vi tilbage igen. Og lidt ekstra kom der på. Ja. Ja, nu skal I bare se her. Roland, hvad hedder det? Den her lille mixer her, nu har vi et billede på af de her input ting og sager her. Så altså. Ja, som vi kort var inde på, inden vi så videoen her, så er der 2 input HDMI. Begge 2 med fuld scaling, og vi har 2 output. Og modsat på de mixer, vi har med flere input, så er der ikke en multiview ud, fordi der er 2 output ud, så man har den ene på preview, og når man så kører tilbage over i den anden side, jamen, så bytter de bare billeder. Ja. Men humlen ved det her, det er, at der er fuld scaling på alle inputtene. Og udover at vi har det, så har vi en connection til en ekstern controller, og det kan være en fodpedal, som også blev vist i den video, vi lige så. Boom. Den er der. For Roland er den FS6. Og det betyder, at i det scenario, hvor man bruger mixeren til at være én mand på en 2-kamera-produktion, jamen der kan man stå med hænderne optaget af at betjene kameraerne, og så kan man med foden skifte imellem det ene og det andet kamera. Så man kan zoome og stille fokus, og så... Altså, vi havde sidste uge, der havde vi en, der var en kirkeorganist, der kunne sidde og videomixe. Nu kan de også få fodpedalerne på, jo, ikke så? Jamen, det er rigtigt. Og det er jo en af de ting, der er at sige omkring denne her meget kompakte lille enhed, at ud over den er lille, så har den jo faktisk også mulighed for, at man kan køre den via et kamerabatteri. Mm-hmm. Der findes jo en lille dock med et strømstykke på, en lille adapter. Den er lige der, hvor man sætter et batteri i, og det vil sige, så er man egentlig fritstående med den. Men den er jo meget fleksibel og kan egentlig også bruges der, hvor man har en anden mixer, hvor man måske mangler et input.
Så sætter man denne her ind foran, så har man to input i denne her, og så kører man program out på denne her som input i den næste mixer, og så har man givet sin 4 eller 6 kanals mixer, har man givet 5 eller 7 input, hvad man nu har behov for. En video mixer extender. En video mixer extender, ja. Det er rigtigt. Ja, det. Og det er jo meget lækkert, altså, fordi man kan jo godt forestille sig, at man havde en anden PowerPoint, og så har man den her lille som med to kameraer på, som man kan så mixe på fodpedalen. Ja, og det er jo helt oplagt, som du siger, det er, at PowerPointen er en af dem, der går ind her, fordi med det fuldt skalerbare input her, der er det sådan set ligegyldigt, hvad PC'en eller Mac'en måtte sende, så bliver det skaleret. Lige præcis. Vi snakker om, vi skal længere ind. Vi skal længere ind, ja. Så hvis vi... Skal vi hoppe ind i menuerne? Jamen, lad os gøre det. Hvis vi kan få output for mixeren op på skærmen her. Sådan der. Så kan vi se, hvis vi hopper ind i menuen. Oh, ja. Jeg tror, vi er kommet lige en tand. Nej, vi er der. Vi er der sådan set. Det er det, der kører i baggrunden. Det er så det en af de næste produkter, vi skal se på, men det er egentlig bare en videokilde, der kører i baggrunden. Yes. Men det, I kan se her, det er, at vi har en menu her, hvor der er 14 forskellige punkter. Og det, jeg forestiller mig, det er, at vi lige går ind og kigger lidt på de muligheder, der er i hvert menupunkt. Absolut. Og hvis vi starter med at kigge på videoinputtet her, så er der selvfølgelig mulighed for at sætte forskellige parametre for de to input. Der er mulighed for at flippe horisontalt. Og det kommer så, skal jeg så lige sige, det er så ikke her, vi ser det, fordi det går på program-outputtet. Okay. Og lige sådan kan man også flippe vertikalt. Den har edit, så den også kan sende ud til input-sourcen omkring format, hvilket ikke er strengt nødvendigt i og med, at den kan skalere. Vi har zoom, og her kan vi se, at på scaling, der har vi sat den til fuld. Og de muligheder, der er, det er, at man kan køre letterbox, man kan croppe, og man kan køre det manuelt. Vi går lige tilbage og sætter den her på fuld. Og så kan vi selvfølgelig resize både horisontalt og vertikalt. Hvis det er det, man har et ønske om. Ja, lige præcis. Og det er så ikke noget, vi gør her, fordi der har vi et fuldt format. Igen kan man jo sige, at vi kan ikke se de ting, der sker, fordi menu-outputtet det ligger meget, meget fornuftigt på preview, sådan, så man kan gå ind og sætte menuerne under produktion på sin preview-skærm. Ja, det er jo meget rart. Så det er derfor, I ikke har set, de har flippet rundt og sådan nogle ting. Altså. Men tilbage til menuen her. Det er det samme på input 2 som på input 1, så det vil jeg lige spare jer for. Vi kan tilsvarende sætte for output-signalet. Der kan vi sætte både for program out og for preview. Og det vi jo faktisk kan gøre her, det er, at vi kan sætte, vi kan assigne her, så at vi rent faktisk får program ud her. Men det er lidt farligt, fordi så mister vi menuen, og da vi kun har én monitor på her, så kan det være lidt svært at komme tilbage. Men det kan vi rent faktisk gøre her. Man skal bruge som en splitter samtidig, ikke? Ja, det er rigtigt. Men ellers så kan vi sætte de forskellige parametre på output-signalet her med color space, med DVI, HDMI, brightness, kontrast, saturation, rød, grøn, blå osv., så man kan arbejde med signalet, så det passer i forhold til den produktion, man er i gang med. Der er rigtig mange muligheder, som du selv siger. Det er i virkeligheden en svejsekniv. Det er det, inden for det. Jeg kan ikke huske, om du var lige inde på det, men i siden, og det er sådan set det eneste billede, vi ikke har, men vi kan da lige vise den på højkant og se den lidt op fra, hvis vi sætter den der. Sådan der, ja. Så vil jeg næsten tro, at vi vil kunne få et billede her, fordi vi har jo et audio input her. Det har vi. Som vi kan gøre aktivt og putte en ekstern lydmixer ind i det her virkeligheden, hvis det er det, man ønsker. Det er eller rigtigt. Man kan få lyden fra. Er det stereo ind og audio ind, eller? Ja, det er det. Og man kan embedde og de-embedde helt frit imellem den lyd, der kommer med HDMI-inputtene, og så den eksterne lyd, der kommer ind her i siden. Kan du også mixe?
Hvis du har en anden HDMI-kilde kørende ind, plus du har den audio ind, kan du så mixe, hvor du har samlet lyd igennem? Ja, det kan du godt. Okay. Men vi kommer tilbage til det, når vi når til audio i menuen, du kan faktisk godt sætte begge to igennem. Ja. Men der er ikke de funktionaliteter, som vi kender fra nogle af de større Roland-produkter, med at den kan auto-detekte, hvem der taler eller sætter rigtigt. Nej, det er klart. Det er et lidt mere simpelt produkt, det her. Men muligheden er for, at man kan få en ekstern lydkilde ind. Ja. Og det, altså igen, vi er ude i den der one-man-band mixer, hvis du er ude, altså vi så det lige, altså hvis du er sådan lidt bryllupsfotograf, havde jeg nær sagt, ikke? Og så vi skal have et eksternt feed fra salen eller noget, så kan man trille det ind der, og så få det med på sin produktion den vej rundt. Og det betyder, det var, hvis man havde en PowerPoint kørende ind på en egen kilde, så kunne man få lyd derfra, hvis de afligger audio. Du har selvfølgelig mikrofon kørende på samtidig. Præcis. Ja, altså, det er en lækker lille ting. Og har vi været alle... Hvad, der er også en knap, der hedder VFX. Ja, det kan være, at vi skal springe til den. Fordi der er nemlig forskellige muligheder for effekter i denne her. Og en af de VFX-ting, som er ret spændende her, det er nemlig muligheden for at køre mosaik. Ja. Og det vil sige, at i et scenarie, hvor man har en del af billedet, som skal blindes ud, det er for eksempel, hvis man har en person, som bliver interviewet, men som skal være anonym, eller man bruger det i retssalssammenhæng, kan det være meget godt, at man kan sløre identiteten på en. Ja. Igen er det lidt svært at vise her på preview, fordi VFX'en kører over på programmer. Hvad venter vi lige rykker noget på? Men det kan jo ikke, det kan tracke på nogen måde, vel? Altså, det kan den jo ikke, vel? Så du sætter den i positionen horisontal og vertikal, og så må du håbe, at personen bliver det inden. Bliver vi lige nødt til at se. Nu skal I bare se. Nu hopper vi lige over i program out her. Og så ser vi, om den dukker op der på et eller andet tidspunkt. Ja. Så det har tror vi jeg, der. Den gør. Ja. Yes. Og der, hvis man går ind og sætter VFX'en på. Nå, jeg kan godt se det her. Ja. Så kan vi flytte den rundt, men vi kan også resize. Der har vi det her pixelerede billede, som vi kan rykke rundt i billedet og gøre ved. Ja. Nu kører vi ned over skærmene her, så man kan se det. Ja, lige præcis. Og det er simpelthen ved de to kontrolknapper, der er her. Hvis vi nu synes, at vi vil anonymisere Nico her, så skal vi nok have valgt et lidt større raster. Men i hvert fald, så ser han... Er der ikke lige til at genkende det i hvert fald? Det må man sige. I hvert fald ikke, hvis man kun har hans pasbillede at gå fra. Der er ikke noget fantombillede, man kan tegne det. Super. Så der fik vi... Og så er der... Det skal man jo selvfølgelig ind sætte op mixen, men altså der er jo sandsynligvis der er så også wipe og lidt forskellige andre effekter, Det kan vi lige se her. Nu er vi over på Program Out, så lad os prøve at se det. Det kommer der, så er den der. Vi kan wipe, og der er alle de mønstre, man kan forestille sig, vertikalt, horisontalt, fra midten ud, og fra den ene side og fra den anden side, op fra og ned, og fra midten og op og ned samtidig. Yes. Vi har picture in picture også. Ja, det er jo sådan der. Now we are talking. Som en effekt. Ja. Og på tilsvarende vis, så kan vi bytte om på dem, så at det er det ene input, der er picture in picture, eller det er det andet, der er det. Okay. Og det gør det på et tryk på knappen. Det gør vi et tryk på knappen, ja. Så skifter vi rundt her. Og ved det et klik også, kunne du fjerne PNP-billedet så? Eller PIP-billedet? Det kan jeg. Ja. Det, nu valgte jeg så at bruge T-baren, men jeg kunne egentlig også bare have trykket det væk her. Ja. Og trykket det på igen. Det solgte væk simpelthen. Så. Ja. Super. Og så er der selvfølgelig også en key på, enten en chroma key eller ved et stillbillede, som der er en capture-funktion i, så man kan capture et stillbillede. Okay. Og det gjorde jeg i går, så lad os lige prøve at se, om vi kan se det. Hvis vi får den på igen der, så er der. Oh. Vi kører lige der. Oh. Den var den. Okay. Så må vi jo så se, hvis pasbilledet, det var jeg lige fik fat i der. Okay. Så der kan det skæles på nogen måde, eller der skal man tænke over, hvilken opløsning man har inde i, hvis det er... Ja, altså det den gør her, det er, at den lægger det ind med fuld opløsning, men i og med, at der jo er scaler på outputtet også, så hvis man har for eksempel en gammel projektor, der kører 720p, så skalerer det her stillbillede med ned, men det er ikke selve stillbilledet, der skaleres, det er hele outputtet, der skaleres, og derfor følger det med ned. Okay, cool. Yep. Det er altså den
det må jeg, altså, den kan virkelig de ting, man... Den kan virkelig mange ting. Ja, til one-man-band, eller hvis du har et HDMI-kamera, nødvendigvis så har det dyre SD, ikke? Eller HDSD, ikke? Absolut, ja. Og så er det PowerPoint inden, og så kan du lave det lille show. Ja. Så kommer mit spørgsmål. Der er en USB-fætter på. Yes. Kan man tage video og putte det derfra? Nej, det kan du ikke. Så man kunne ikke lave en streaming derfra, altså, hvor man tager ind i computer, og så streamer den op på sin Det er jo sådan, med mange af Roland-produkterne og mixerne, der har vi jo remote control software, som er en USB-forbindelse over til enten en PC eller en Mac, og så kan man køre hele brugerfladen derovrefra. Ja. Det er der ikke i denne her, fordi det, der er hele humlen ved det her produkt, det er lille og simpelt, og det skal være netop til denne her one-man-band-produktion, eller det skal være som input extender, eller det skal være som en simpel device stående i et mødelokale, et lille auditorium, hvor man kører nogle præsentationer. Og derfor så er usabilityen, den er lagt i selve brugerfladen, der er på devicen her. Når man så ser, hvorfor har vi så den der USB, for det er jo et godt spørgsmål. Og der står jo altså simpelthen bare sådan i vores produktbeskrivelse, det er for future use. Okay, og det er selvfølgelig til firmware-opgradering, men det kan også være, der kommer nye muligheder til. Ja, ja. Så er det, der, det er ikke noget, vi kender til på nuværende tidspunkt. Og der er mange Roland-produkter, der har, hvor de har i USB'en, så kan de lige sætte video med ud, ikke? Altså, den 12. april, tror jeg det var, der var min forgænger i jobbet, René Falshøj, han var jo her i studiet og præsenterer V60 HD. Ja. Og den er jo netop kendetegnet ved, at den har en stor brugerflade på, han viste den på sin Mac-computer der, hvor specielt lydsiden bliver meget nemmere at arbejde med, når man får det ind på den brugerflade der. Men denne her er ikke tænkt til at være den helt store professionelle produktion, men den lille handy mixer her. Deraf også formatet, og vi kalder den faktisk også en mikromixer. Ja, ja, og det har vi faktisk glemt at sige, fordi der er jo en lille monteringsskrue i bunden, ikke sant? Sådan så, der at, er en kvarttomme gevind her. Så man kan få den op og sidde på sit stativ, ikke? Lige præcis, ja. Det kan man nemlig, og det var også vist i, har billedet der med use casen på det. Lige præcis. Så er man altså godt kørende. Ja, så er man simpelt kørende, og det virker. Og husk nu, dagens præmie. Ja, som Anders har gang. Hvad vejer så den bedte fætter? Ja. Og det er jo sjovt, du spørger det, Anders. Fordi det er jo lige nok det, du skal vide, hvor hun vinder sådan en. Og det er dagens præmie. Yes, det er meget fint præmie. Hvad vejer den? Og det skal du finde ud af. Ja, du kan gå ud og finde et tilnærmet tal. Fake news. Men det er ikke helt præcist. Men vi kan måske hjælpe lidt og sige, kan den virkelig veje så meget, som der står? Nej, det er jo sådan, at når man laver sådan et produkt her, så vil man jo gerne prale af, hvor lidt den vejer. Det. Og derfor med god samvittighed, så er den jo lagt op med en vis margen, så vi kan jo godt løfte sløret for, at det er måske lidt mindre, den vejer, end det, der står på nettet. Man ved det ikke. Man ved det ikke, nej. Hvor mange gram mindre vejer den? Er det 10, 20, 30, 40, 50? You never know. Men vi har en vægt stående her bagved, og I vil have mulighed for at vinde den her mixer til 3.944 kroner. Og det er så... X-moms. Så det er jo altså en fin præmie, synes jeg. Vi skal måske også lige huske at sige, at... Ja, det er en fin præmie, men sagen er, at det er et nyt produkt, og vi har set så stor vi har oplevet så stor interesse for produktet. Så da det første batch landede på vores lager i Europa, der var det faktisk allerede solgt på forudbestillinger alene. Og næste batch lander her i næste uge, regner vi med. Og så kommer der et tredje batch i januar, og jeg tør ikke love, at præmien her kommer, før vi har det tredje batch i Europa. Nej. Så men det bliver en gang i januar. Så er der lidt at se frem til. Ja. Så måske ikke lige en julegave at lægge under træet. Så kan man tage et billede af den. Nej, det kan man godt. Og så får jeg til sig selv. Nej, det er sådan nej, lidt... Nej, så vil jeg fået fra Live Online. Mr. Bean. Åh, oh, det er for mig. Så, men det bliver jeg altså præsenteret for et par gange gennem udsendelsen. Det her spørgsmål her, hvad vejer den her? Og den første, der gætter, der har vundet den så? Nej, det er den, der kommer tættest på. Okay. Så I kan altså roligt skrive ind? Ja, de kommer også stille og roligt nu. Okay. De kommer stille og hvis der er flere, der har den samme rigtige vægt, så trækker vi lod blandt dem, der har ramt. Ja, det er det, vi gør. Det er det, vi gør.